Okhopper Elite, og endelig kan vi sige 18 her. Det er, hvad vi har gået og ventet på, det her. Hvor vi bare har én klinge og så en T-speed. Det er Shimano derovre. Så behøver vi stort set ikke mere, hvis vi lige skal fra A til B. En enkelt tur på sporet, når du er begynder, og du kan bruge den til at pendle med. Det er rigelig magi, altså du har ikke alle de her problemer, når du skal skifte op og ned på store klinge. Hydrauliske bremser, det er også værd at tage med. Så kan vi se her, hurtigt spænd til sadlen. Forgaflen, det er en kodet forgaffel. Du kan låse den, du kan have den åben. Og så skal det selvfølgelig siges, at den er på luft, så du kan få den indstillet efter din vægt, for at finde din komfortposition. Til prisen, som man ser sådan en mountainbike her, der er du rigtig godt på vej. Du mangler lige at køre den i kog, og så lige trække det her landkort. Du må også godt komme ind til Danny Bikes Rødkro og prøve en tur på den.